Hvilke forventninger har du til turen til Frankrig? Jamen altså, jeg forventer selvfølgelig, at man møder en masse nye mennesker, og man får en rigtig god oplevelse. Man får en masse nye venner og en stor vennekreds. Jamen, har du nogle planer til, når du er dernede? Jamen altså, til at starte med, så skal der downloades en hel masse film, og der skal masser af sund frugtmad. Og så når jeg endelig er dernede, så skal man bare sådan tage det stille og afslappet og begynde at snakke lidt med hinanden. Sådan. Ja. Jamen, glæder du dig til turen? Jamen altså, jeg glæder mig sådan primært til busturen, fordi jeg synes, 24 timer i en bus, ja, hvad kan man sige, det bliver jo bare et rent helvede, ikke? Mandeorgie. Ja. Okay. Jo. Hvordan forbereder du dig fysisk og psykisk til den her lange tur, I skal? Altså, der er ikke sådan noget, man skal forberede sig fysisk, det ved jeg ikke. Men psykisk, så skal man nok bare være klar på, at selvfølgelig kan tingene blive sådan lidt akavet i starten, når man lige vender sig til. Ja. Okay, men har du nogle bekymringer sådan til turen? Eller? Det er nok bare, at altså til turen. Ja, til turen hvad? Det er nok bare, at man kører galt eller sådan noget. Men det er jo ikke så stort sandsynlighed for. Hvad glæder du dig sådan mest til af det hele? Det er nok croissanter. Helt klart croissanter. Ingen tvivl. Hvor mange tror du, at dine kammerater som kommer helskældende hjem igen efter den her lange tur, I skal på? Altså, jeg tvivler lidt på, at Lasse han kommer sådan helt skældet igennem. Fordi han er sådan en fræk fyr. Ham vil pigerne gerne have fat i. Helt sikkert. Okay. Tak fordi du gerne svare på spørgsmålet. Det var sådan.